sikkert er mange, der ved, så er det i år 100-året for Asger Jorns fødsel. Asger Jorn var en stor kunstner i dansk kunst, men også i en for hans tid international sammenhæng. Og derfor er der mange, der markerer det her 100 år i år. Og det gør vi også her på Kunstcenteret Silkeborg Bad, hvor vi har brugt anledning til at eksperimentere. Asger Jorn var en meget eksperimenterende kunstner, og så har vi på stedet tænkt, at det kunne være rigtig godt at prøve at vise en udstilling i anledningen af Jorns 100 år, som også i sig selv var et eksperiment. Her arbejder vi mest med at præsentere kunst af nulevende kunstnere, og derfor har vi valgt den vinkel. Hvad betyder Asger Jorn for nutidens danske kunstnere? Og inviteret 12 af dem til at gå i klins med Jorn i det her laboratorium, som vi har valgt at kalde det. Vi kalder det Jorn Lab, sådan i kort tale. Og Jorn Lab udspiller sig i et stort udstillingsrum her på Silkeborg Bad, og det er et udstillingsrum, som er labyrintisk opbygget, sådan at det opmuntrer gæsterne til at gå lidt på opdagelse og finde deres egen vej i laboratoriet. Asger Jorn var maler, det ved de fleste, men Asger Jorn havde også en stor produktion af artikler og bøger. Asger Jorn var interesseret i nordisk kulturhistorie. Han arbejdede selv med en lang række af kunstneriske udtryk ud over maleriet, akvarellen, tegningen, grafikken, keramik, litografi, rigtig mange forskellige ting. Også udsmykninger og forhold mellem rum og arkitektur og kunstnerisk udsmykning var han optaget af. Så alle de her ting har vi prøvet at inddrage i laboratoriet, sådan at de besøgende får et indtryk af hans mange side virke, og at Asger Jorn var en kunstner, som ikke var afgrænset til et bestemt medie eller et bestemt felt, men som brugte sig som kunstner i alle de retninger, hvor han fandt det relevant. Vi har også prøvet at skildre Jorn som en mobilkunstner, altså en kunstner, der er meget præget, eller var meget præget af rejseaktivitet. Han flyttede sig rundt mellem Danmark og Frankrig og Italien, og der, de tre steder havde han ligesom sine bosættelser gennem livet, men han var også på rejse rigtig meget ind imellem, altså fra sted disse, mellem disse tre steder, hvor han også producerede og skabte mange af sine værker, men udover det var der en lang række aktiviteter. Og det har vi taget med i laboratoriet, sådan at gæsterne får et indblik i, at det er altså en kunstner, som havde et udsyn på mange forskellige planer. Laboratoriet rummer også nogle aktiviteter uden for Kunstcenteret Silkeborg Bad, og lige ved indgangen til selve udstillingen, der kan man, hvis den er hjemme, se en speciel vogn, som hedder Pedal Horn, som er en slags to-personers cykel, hvor der er et stort musikinstrument bygget ind i. Og når pedalhorn møder folk på gaden, ja, så er der en invitation indbygget i det, sådan at folk har mulighed for på en skærm på fronten af cyklen at indtaste en lille hilsen til Asger Jorn i forbindelse med hans 100 år, eller sige, hvad der betyder noget for dem af det, Asger Jorn har efterladt os, eller hvad de tror, Asger Jorn vil komme til at betyde i fremtiden. Eller måske har de bare en mening om kunst, og så kan de skrive det her, og så bliver det umiddelbart omskabt til et korværk. Så dem, der møder Pedalhorn, er altså medskabende i kunstværket lige på stedet. Asger Jorn havde nogle idéer om, hvordan kunst og arkitektur skulle spille sammen. Og her i Jorn Lab har vi udfordret et arkitektfirma, Årstiden Arkitekter, til at prøve at forholde sig til Jorns idéer om kunst og arkitektur. Han skrev heldigvis et klassisk brev i sin tid i slutningen af 50'erne, 1958, hvor han var blevet udvalgt til at være en kunstner, som skulle udsmykke det dengang nye statsgymnasium i Aarhus. Og i det her brev, der gør han rede for et ambitiøst udstillingsprogram, hvor det nye gymnasium, de skal have det bedste inden for kunsten, det bedste, som Europa kan komme med lige nu, og også snart sagt inden for alle kunstarter. Asger Jorn ville inddrage glaskunst, mosaik, reliefer, maleri, vævning. Så der var næsten ikke det, som ikke skulle være en del af det her udsmykningsprogram. Og det var sådan
Visionen var et sådan gennemgribende program, der ville gøre, at dem, der færdes i skolen til daglig, hele tiden ville opleve samspil mellem den arkitektur, de rum, de befandt sig i, og den kunst, som var en del af det. To af Asger Jorns idéer endte med at blive gennemført. Et stort relief, 30 meter langt, 3 meter højt, og en stor vævning, der har fået navnet Den Lange Rejse, som han laver sammen med kunstnerkollegaen Pierre Vemare. Relieffet blev lavet i Italien, i Albisola, hvor Asger Jorn kom mange gange, og hvor han også købte et hus og var bosat i en længere periode. Men i det her første brev, som jeg nævnte til skolen, der beskriver Jorn sit program, og det brev har vi givet til nogle nutidige arkitekter. Og de skulle så prøve at se, hvordan de her i laboratoriet kunne på en passende måde illustrere den her tankegang om et samspil mellem rum og arkitektur, og også bygge ind, at Jorn var meget optaget af labyrinten, og at oplevelsen ved at gå rundt i Jorn Lab kunne blive lidt labyrintisk for publikum. Og det man ser, det er, at arkitekterne har valgt at arbejde med reb som materiale, et remede, kan man sige, som kan opleves som lidt maskulint. Det tager fat i bygningen, det kommer ind gennem væggene og fortsætter på den anden side af væggen, fortsætter det ud i de indre gårdhaver og illustrerer dermed Jorns tanke om det her med gennembrydning af vægge eller vinduer, etageadskillelser. Og rebet danner også en slags vævning mellem de søjler, som er i vores søjlesal, hvor laboratoriet udfolder sig. Så man ser ligesom rebet gå ud og ind mellem søjlerne, ligesom i en vævning. Og så kan vævningen være åben og transparent, at vi kan se noget igennem den vævning. Den kan også være mere lukket, eller de steder, hvor to rækker snore ligger bag hinanden, så bliver det sværere og sværere at se, hvad der er på den anden side. Men vi kan se nok om, hvad der er på den anden side, til at blive nysgerrige. Og så begynder den her labyrintiske bevægelse rundt i udstillingssalen for de, som besøger Jorn Lab. De 12 kunstnere i udstillingen har haft helt frie hænder til, hvordan de ville vælge at gribe fat i inspirationen fra Asger Jorn. Og et par af kunstnerne har været meget optaget af det, som Jorn gjorde rigtig meget. Han samarbejdede meget med håndværkere, der var dygtige til noget. Det kunne være keramikken, det kunne være på det grafiske område inden for litografiet. Asger Jorn arbejdede meget sammen med for eksempel Permid og Rosengren i København, eller Bramsens grafiske værksted i Paris. Og der blev ligesom i fællesskab skabt nogle værker der. Værkstederne stillede deres tekniske ekspertise til rådighed, og det inspirerede kunstneren til at gå nye veje med sit motiv og sin udtryksmåde. Og det her frugtbare samarbejde mellem kunstner og håndværker, den glidning, er den nutidige kunstner Henriette Heise, som har lavet de ting, der ligger i montren her, meget optaget af. Hun har selv arbejdet her med kovtryk, og det har hun gjort i samarbejde med en professionel kovtrykker, som hedder Mette Marot. Og hun har endda gjort det her, den her tematik omkring samarbejde og den flydende overgang, det man kunne kalde en flydende overgang mellem kunstner og håndværker til sit motiv. Så ikke blot har hun praktiseret det her samarbejde, men hun har også bygget det ind i selve motivet. Og man ser det ved, at de forskellige grønne nuancer i hendes tryk her, der arbejder sig med farven, så det meget, meget delikat arbejder sig fra den lysere farve over i den mørkere farve, eller omvendt. Så hun har faktisk brugt hele den her tematik som værende det bærende motiv i værket, kan man sige. I modsætning til Jorn, der havde en meget ekspressiv udtryksform, hvor man tydeligt så spor af håndens arbejde, så er det mere, der er Henriette Heises udtryksform her jo stringent, med en fast form, der dubleres efter en eller anden systematik flere gange. Der er ligesom nogle cirkelslag, der tilsammen former disse skyer, som man ser på de her tryk, og det er en langt mere sådan systematisk opbygning af billedet, end det vi så hos Asger Jorn. Og det er jo vældig interessant at se, hvordan nutidige kunstnere, de er sig selv, selvfølgelig, det skal de være. Altså, at der er visse steder, hvor de ser en kvalitet i det, som Jorn efterlod sig. Enten i hans værker, eller i hans måde at arbejde på. Et tilsvarende eksempel på det er værket lige her ved siden af, som er skabt af
kunstneren Jeppe Hein. Jeppe Hein er meget optaget af Jorns teoretiske værk, og specielt en tekst, som hedder Intime Banaliteter, har inspireret Jeppe Hein. Se nu, hvad der sker. Og der er det så, at Jeppe Hein for et par år siden, jeg tror det er 5-6 år siden, han fik oversat teksten Intime Banaliteter på egen foranledning til engelsk. Så det viser, at Jeppe Hein har interesseret sig for Asger Jorn, inden han blev inviteret til at være med på Jorn Lab her i 100-året. Jeppe Hein har installationen som udtryksform, og har også derfor valgt at lave en installation til den her sammenhæng. Og så for at komme tilbage til tekstens indhold, de intime banaliteter. Det er måske lidt svært for os at forstå, hvad det betyder bare for overskriften i dag, men teksten fra Asger Jorns hånd handler om, at det nære i hverdagen, det simple, det man måske overser eller regner for givet, det kan faktisk være det, som giver den største inspiration til en kunstner. Og derfor arbejder Jeppe Hein i den her installation med nogle bittesmå detaljer, som man måske kunne overse, der sidder en skrue fast i væggen her. Og måske tænker man ganske kort, se, nu bevæger det sig. Den kommer ud, og så får man det lille smil frem. Og det er måske lige præcis her, man bærer en oplevelse med hjem fra noget helt banalt, som foregår lige her. En af udstillingens kunstnere, Bodil Brems, hun har lavet et spil, som tager udgangspunkt i det, Jorn arbejdede med, at tilfældigheden kunne få indflydelse på, hvordan et kunstværk kom til at forme sig. Og Bodil Brems har indarbejdet tilfældigheden ved det, næsten det bedste symbol, vi kan finde for tilfældighed, nemlig terningen. Og så slår man den her terning for et tal nummer 1. Aha. Og så har vi et puslespil her, lavet på baggrund af et af Asger Jorns malerier. Så tager vi den første brik. Og så er der to andre malerier reproduceret her. Et maleri af Jorns læremester fra Paris, Fernand Léger, som arbejdede sådan meget konstruktivt med sine billeder. Og så er der et klassisk genre-maleri, et landskabsmaleri her. Og nu kommer der så det ind, at alt er jo ikke tilfældigt, så den, der skaber, vælger jo også noget. Og jeg vælger nu, at jeg vil modificere landskabsmaleriet. Så jeg lægger den brik, jeg har fået ved en tilfældighed, over på landskabsmaleriet, og straks bliver himlen lidt mere festlig. Men jeg synes ikke, det er nok endnu, så jeg slår med terningen en gang til. En 6'er. Det betyder, at jeg selv må bestemme. En 6'er, det er et godt tal. Jeg har læst reglerne. Jeg må selv bestemme. Jeg tager en brik, der virkelig giver noget knald på. Det skal være den her. Med noget stærk orange farve. Den flytter vi herover. Sådan, at den her flod bliver lidt mere aktiv. Og så er det så, man kan tage sin telefon frem, eller hvad man har, der kan fotografere, og tage et billede af det nu modificerede maleri. Og man kan måske vælge at sende det til kunstneren bag værket her, bag spillet, på en mail eller som en fil. Og så laver hun en hel samling af de her modificerede billeder. Så der er rigtig mange ting på spil i Bodil Brems værk. Hun har lavet et kunstværk, som også er et spil og giver den her mulighed for, at gæsterne kan være med. Og samtidig får hun fortalt en del om Asger Jorns baggrund i billedkunsten. Jo mere man får løftet op af hans eget maleri, der her er blevet puslespil, kan man se noget om hans baggrund. Nå ja, Asger Jorn var jo også omkring Kunstakademiet, og vil man virkelig i dybden, jamen, så er der en lang historie om, hvordan man lærte at lave konstruktionslinjer, og hvad Axel Jørgensens grafiske skole bidrog med, og lige sådan om Fernand Léger og hans tid i Paris. Og så kommer jo det element ind, som jeg tror er meget kendt for mange, at Jorn på et tidspunkt arbejdede med modifikationer, det vil sige, at han tog det, man kalder trommesalsbilleder eller ældretidsbilleder, og reaktualiserede dem ved at putte en ny farvetone på det og en ny motivkreds ind i det. Ikke at udradere det fuldstændigt, men at gøre det mere tidssvarende fra hans tid. Så alle disse historier har kunstneren bygget ind i sit værk til laboratoriet. Her kan gæsterne i udstillingen læse og bladre i Asger Jorns tekst Intime Banaliteter. Her skriver Jorn om, hvordan folkekunsten og tingene fra hverdagen, det vi omgiver os med, måske det, som nogen synes vil være kitsch i dag, sådan i æstetisk forstand, det faktisk har en betydning for mange af os. Blandt andet er der et kapitel i den her omkring tatoveringer. Og det er sådan lidt sjovt, at man får mulighed for i laboratoriet at stå og
bladre, fordi så er det min nysgerrighed, der skal afgøre, om jeg får lov at se, hvad Jørgen han skrev her og valgte at tage med i sin tekst. Men jeg kan faktisk gå et skridt videre. Dem, der har tilrettelagt udstillingen, skriver prøv her, og de siger, ligesom, du kan prøve at forholde dig til, hvad er den mest glædesgivende genstand, du har derhjemme. Så jeg kan jo sætte mig her og tage en seddel, og så kan jeg skrive kaffekanden. Jeg arvede fra moster Anna. Den er jeg faktisk rigtig glad for at se på hver dag, selvom kaffen bliver egentlig hurtigt kold. Men til gengæld de tanker, jeg får omkring moster Anna, hver gang jeg ser på den her kaffekande, de varmer mig, og den er jeg rigtig glad for. Selvom den måske i manges øjne er en grim kaffekande. Så den kan jeg godt lide. Det er fra min hverdag. I 60'ernes begyndelse satte Jørgen for alvor fart i et stort projekt, hvor han var optaget af at sætte en ny dagsorden for æstetik og fra hvor vores billedkunst hentede sine forbilleder og sine kilder. Hele den europæiske kunsthistorie er jo i høj grad præget af arven fra antikken og antikken og senere renæssancens forståelse af de rigtige proportioner og harmoni og den slags ting. Og Asger Jorn, han havde den oplevelse, at vi i Norden lå lidt for meget under for det, og derved kom til at overse og se bort fra, at vi faktisk havde en meget rig billedkultur i den nordiske folkekunst. Og hans store projekt blev en bogudgivelse, som hedder 10.000 års nordisk folkekunst. Og han satte projektet i gang på mange planer. For eksempel hyrede han fotografer, som begyndte at rejse Norden og Skandinavien rundt og tage billeder af ting, kulturhistoriske elementer, som stadigvæk kunne ses, kirker, stensætninger, helleristninger, alt hvad man kunne registrere som spor af vores forgængere. Og der findes i dag et billedmateriale i Museum Jørn på tusindvis af fotografier fra den her indsamling. Og Jørn tog selv med rundt, fordi han var meget optaget af de her billeder, så han ville have indflydelse på, hvilke vinkler de forskellige genstande og billedspor blev fotograferet fra. Asger Jørn etablerede også et institut, SISV, Skandinavisk Institut for Sammenlignende Vandalisme, og det gav jo sådan en videnskabelig ramme. Og det her institut blev taget imod i Silkeborg, som man stillede en bygning til rådighed på det gamle baneterræn i Silkeborg. Og der her i det her lille kontor i Jørn Lab, der kan man se nogle fotografier, hvor Jørn og hans kolleger bærer materiale ind i SISV's lokaler. Man kan også se, hvordan SISV's institut skulle indrettes rent fysisk. På gulvet er der en grundplan, der illustrerer, hvordan det her arbejdssted, det her arkiv, skulle bygges op. Der var reoler, der var bibliotek, og der var mere reol. Der var læserum, arbejdsrum, mørkekammer her bagerst, sådan at man kunne arbejde med alt det her billedmateriale. Jørn tog også kontakt med videnskabsfolk på universiteterne rundt omkring i Norden, i Göteborg og i Stockholm og i Oslo og i København og så videre, hvor han lavede aftaler med videnskabsfolk fra de forskellige felter, de forskellige tider og perioder og vidensområder, om at de skulle bidrage med tekster til den her bogudgivelse. Så det var et meget, meget stort apparat, der var sat i gang. Fotografering, indretningen af arkiv, kontakt med hele videnskabssektoren i universitetsverdenen. Igen et af disse projekter, hvor Jørn samarbejdede med andre og satte meget i gang og fik andre gjort entusiastiske på ideen. Det var også dyrt, og derfor blev det ikke til, at det her projekt blev realiseret i Jørns levetid, men der blev indsamlet rigtig meget materiale. Efter cirka 4 år måtte han lukke instituttet igen,
efter Jorns død, er noget af materialet blevet udgivet i bogform, sådan som Asger Jorn drømte om. For eksempel et bind om Skånes stenskulpturer, og der findes også et andet bind, som hedder Nordens gyldne billeder, altså forgyldte billeder fra især kirker. Og udover de to bind her, er der 5 yderligere bind fra den her påtænkte 32-bindserie, som er blevet udgivet efter Jorns død. Hvis man vil beskæftige sig med Jorn, synes jeg, at man er nødt til at have et klart billede af, eller bare et billede af, hvad det 20. århundrede er for en tid. Det er jo en af de spændende ting ved Jorn. Det er jo, at han står midt i det 20. århundrede. Han spænder det 20. århundredes Danmark fra besættelsestiden til studenteroprøret, fra 30'ernes depression til oliekrisen. Vi har ham midt i århundredet, vi har ham i næsten hele århundredet fra 14 til 73. Og dermed har vi ham ikke bare midt i det 20. århundredes historie, vi har ham også midt i det 20. århundredes kunsthistorie. Og man er nødt til at have et billede af, hvad der sker i det 20. århundrede, hvad det 20. århundredes kunsthistorie er, og hvordan det begynder, hvordan det slutter, for at kunne placere Jorn rigtigt og ligesom få noget ud af det. Alle vil jo gerne gøre Jorn kontroversiel. Have det farlige frem i Jorn. Have det kritiske, det provokerende frem i Jorn. Og alene derfor er det nødt til at vide, hvordan man skal omgås det, for ikke at få en gør Jorn til tam. Jeg synes, noget af det spændende ved Jorn som kunstner, det er jo, at han ikke kan lide popkunst. Man kan jo sige, at han starter med en slags popkunst. Fordi når han sidder der i efteråret 36 hos Fernand Léger i Paris og skal tegne mekanisk værktøj og skal tegne model og rigtig med perspektivisk og skråsgravering og tegne forskellige mekaniske genstande. Det er jo sådan set datidens popkunst. Det er at tegne det præcis som det er. Maskindele, nogle tekniske dele, tegne en model, tegne et øre, tegne en hånd. Det er jo præcis at tegne, præcis som det er. Og da han ser popkunsten i 50'erne eller 60'erne, har han vel tænkt, jamen det kender jeg jo. Det er jo lige det, vi sad og tegnede hos Léger. Det er jo det, jeg gjorde oprør mod, da jeg var ung. Al kunst i dag bygger på popkunst. Og alle de unge kunsthistorikere i dag synes jo, at fra hvor holder frem, det er fantastisk. Og der findes jo ikke den kunstner i dag, der ikke arbejder i den tradition. Der skal man lige være opmærksom på, at det er jo egentlig det, som Jorn er imod. Han laver collage, og det er klart, at alt kunst i dag bygger næsten alt kunst i dag bygger på collage. Men ellers må man jo sige, at han er imod det, som er ene herskende i kunstlivet i dag, pop art. Det spændende ved det 20. århundredes kunst, det er jo, at de fuldfører det, der starter omkring 1770. Goya, Füssli, William Blake. Alt det, der starter der, det nye verdensbillede, det nye menneskebillede, den nye måde at opfatte kunst på og tegne på, alt det, der starter der, det fuldføres jo i det 20. århundrede og fuldføres med Jorn. Goyas Capriccio, William Blakes ting, hele den der nattevisioner, mareridt, drømme, angsten, hele det nye billede af mennesket og det nye billede af, hvordan man kan arbejde som kunstner, som starter der omkring den franske revolution, det er jo det, der fuldføres med surrealismen, kan man sige. Og det er jo det, altså, at det er derfor, at jeg som... hvis man vil skrive en bog om kunst, er man nødt til at have et billede af, hvad er kunst overhovedet? Hvad er god kunst overhovedet? Hvad er interessant kunst overhovedet? Og det er det, jeg skriver i forordet til min bog, eller introduktionen. Altså det er metamorfosen, det er forvandlingen. At det bliver til noget andet. Det er ikke bare det, man ser. Det forvandler sig og bliver til noget andet. Og det er jo der, jeg ligesom ser lighed mellem kunst og religion. Der er en forklaring. Der er en forvandling. Det skælene falder for øjnene, og det ser anderledes ud. Og det er den der klassiske definition af kunst,
som også er jordens. Metamorfosen, forvandlingen, det, at det transformerer sig. Og det er jo lige præcis det, som popkunsten ikke gør. Det er, hvad det er. Det er, hvad man ser. Men hos jorden er der altid noget mere. Og det er jo derfor, jeg også siger, at et jordenbillede, det er et forvandlingsbillede. Man må jo sige, at jeg blev engang ringet op, det er flere år siden, af nogle journalister, som ville have at vide, hvilken kunstretning eller kunstnergruppe, der egentlig havde påvirket samfundet. Og der er jo kunst næsten alle vegne. For at sige, der er kunst alle vegne. Og sagt lidt brutalt, den spiller stort set ikke nogen rolle. Den påvirker jo ingenting. Og man må sige, at der er vel i virkeligheden kun én kunstnergruppe eller kunstretning i det 20. århundrede, der har ændret samfundet. Det er Cobra. Det må man give dem. De ændrer synet på barndommen, på børnetegninger, på de sindssyge, på alting. Jeg ved at lære nogle ting om en kunstner inden fra Aarhus, Jens Hansen Årslev hedder han, som lider en trist skæbne i 20'erne og 30'erne. Og han er som ung mand, han er fra København, og han er sådan en mælkedreng, og han går og tegner. Og han går op til en af de Henningsen-brødre, der er professor på akademiet, og viser sine tegninger frem, bare som stor dreng. Og så siger professor Henningsen, man er dis dengang, det er slutningen af 1800, han siger, de må holde op med at lave de skrækkelige tegninger. De må lære at tegne efter naturen, ellers bliver de aldrig rigtig kunstnere. Og tænk på, frem til 1. verdenskrig er jo fantasien forbudt. Man skal tegne naturmorte, man skal tegne model, man skal tegne efter landskab. Man skal være så samvittighedsfuld og omhyggelig, og jeg kan ikke lige huske de rigtige ord, som overhovedet muligt. Og fantasien er næsten forbudt. Og det er jo kun Odilon Redon og nogle symbolister og nogle få andre, der våger at tegne de her nattevisioner. Og det er jo der, at i virkeligheden er Cobras. Da jorden blev 100, skrev man jo foragteligt i de kulturradikale aviser, at man vil ikke vise jorden i Cobra, for det er jo sådan noget for jyske tandlæger, der har råd til at købe dyre billeder. Det er nedværdigende, det er tal ned. Det er den eneste kunstretning i det 20. århundrede, der har påvirket samfundet i positiv retning. Ved at acceptere børnetegninger, Du Buffet, der bruger udtrykket art brut om de gales kunst. Art brut, altså rå kunst. For første gang kalder man de gales kunst for kunst. Art. Og det er der, at det fantastiske i det 20. århundrede, og det fantastiske ved jorden, det er, at fantasien slippes fri. Og det, som man har fra kalkmalerier, fra de gales tegninger, fra børnetegninger. Og det, som jo ligger i alle de her ting, det er forvandlingsbilledet. Det er jo det, som egentlig kommer fra Freud, at noget, at der er et andet lag, der er andre lag, det forvandler sig, det betyder flere ting. Og derfor, hvis man vil fortolke jordens kunst, for det er noget af det, jeg nu nævnte i min form, det er altså, at tidligere har jeg jo beskæftiget mig med Per Kirkeby, og har altid elsket at sidde i atelieret og tale med en maler. Og det er min vinkel på jorden, det er som mennesker og som maler, og ikke som politiker og kritiker og alt det der. Jeg mener, han tænker og arbejder, lever som en maler. Og jeg er uenig med alle de unge kunsthistorikere, der vil gøre ham til politisk kritiker af samfundet. Men det er klart, at en kunstner som Jorn sidder ikke bare og laver nogle sjove figurer, nogle krøller, nogle masker. Det handler om noget. Det betyder noget. Der er en idé med det. Ligesom når Kirkeby maler et billede, så handler om det noget. En oplevelse, en følelse, en stemning, en indsigt, et eller andet. Og det er det, jeg gerne vil have frem i min bog.